Sæt dig behageligt til rette. Træk skuldrene op og tilbage og ned. Slap af i skuldrene. Skyd brystet frem. Træk hagen ind, så ryggraden er lige. Du sidder nu rank. Kan nemt fylde dine lunger. Op med frisk luft. Træk vejret ind gennem næsen på 4. Og fyld dine lunger helt op. Hold vejret på 4. Og langsomt ud gennem munden på 8. Med ah-lyden. Gentag 3 gange. Ind i en visualisering, skrevet og indtalt af Pia Maria Nielsen. Visualiseringen vil hjælpe med at berolige dit nervesystem og fokusere på helbredelse af din kære krop. Forestil dig, at du drikker et glas frisk kildevand, som har præcis den næring, du har brug for. Du holder glasset i hånden, går hen og åbner dit køleskab. Tager flasken. Hælder vandet op i glasset. Fører glasset op til dine læber. Mærker væsken komme ind i din mund. Væsken har præcis den næring, din krop har brug for. Alle dine celler i din mund mærker energi og næring, som fortsætter gennem din hals. Den nærende energi fortsætter til dine lunger, hjerte, lever, mavesæk og tarme. Du mærker en prikkende fornemmelse i dine organer, mens de optager præcis den næring, de har brug for. Næringen fortsætter over dit blod og bliver transporteret rundt i resten af din kære krop. Op til hjernen og alle dine vidunderlige hjerneceller. De er taknemmelige for næringen og energien. Næringen fortsætter rundt til alle dine muskler og knogler. Din krop har nu alt, hvad den har brug for. Du smiler afslappet og er taknemmelig. Dit nervesystem slapper af. Du er fyldt med tillid, tro og håb. Dit hjerte er varmt, åbent og kærligt. Med denne vidunderlige fornemmelse går du ned til stranden. Sætter dig taknemmeligt i sandet. Sandet har lige præcis den temperatur, som du kan lide. Du mærker vinden kærtegne dit ansigt og lytter til de beroligende bølger. Du smager salten i luften. Duften ved vandet får gode minder til at dukke op. Du smiler taknemmeligt. Ser ud på det åbne hav, som er uendeligt. Det minder dig om, at du har uendelige muligheder, og din egen fri vilje til at gøre lige præcis, hvad du har lyst til. Du krammer dig selv og lover, at du vil gøre dit bedste for at leve så roligt og harmonisk som muligt. At du vil vælge taknemmelighed frem for andre ting, som ikke tjener dig. Du er vokset og har udviklet dig. Du ved nu, at ro og balance og fred kærlighed er at foretrække frem for alt andet. Du vælger at være mere kærlig og forstående over for dig selv og andre. Det føles rart at have truffet denne beslutning, og nu går du trygt ud i livet med dit nye motto, ro og balance. Det giver dig tryghed og tillid at vide, at hvis du mærker lidt uro i kroppen, så skal du blot
Lægge begge hænder på dit bryst og sige kærligt til dig selv. Ro og balance. Ro og balance. Jeg vil nu guide dig ud af denne visualisering, som du til enhver tid kan vende tilbage til. Jeg vil nu tælle baglæns fra 5 til 1. 5. Du er nu stille og roligt ved at vende tilbage. 4. Du mærker din krop og underlaget. 3. Du bevæger dig lidt. 2. Du strækker dig eventuelt lidt. 1. Du kan nu åbne.